Goddag. Jeg kan lige så godt være ærlig med jer. Jeg er på ferie. Men Michael, du sidder der lige der. I know. Magi. Men det giver os lidt en gylden mulighed for ligesom at springe ud af den vanvidsdrevne klovnebil i høj fart, som vi kalder nyhedsstrømmen. Og det kan godt være, det gør lidt ondt, når man falder ud af den, og så rejser man sig op, og så står man kraftedeme på gaden, og så er der meget mere fredeligt, og så kan man kigge rundt og samle op på nogle af de små ting, som vi har glemt undervejs. Som for eksempel, hvad fuck sker der for trykte reklamer? Hvordan er det stadigvæk ting? Det er så syret, det der. Hvis du skal sende mig en reklame-e-mail, så skal du have mit specifikke samtykke. Og selv hvis du sender en, som jeg ikke har givet samtykke til, så kan jeg scrolle ned i bunden, og så er der med det samme, kan jeg sige, hold op med at skrive noget til mig. Men hvis du tager den samme reklame og printer den ud på det pureste stykke regnskov, så er du bare proppet ind i alle sprækker, du kan finde, uden at spørge om lov. Altså, hvis du er en NGO, så må du da stille dig ud på gaden, vente på, at jeg kommer ud og begynder at sælge mig ting op i mit ansigt. Men en e-mail? Nej. Det kan du sgu ikke gøre. Vi har fucking regler for den slags. Hvordan kan det være, at nu er jeg medlem af FDM, ikke? Hvordan kan det være, at der kan jeg klikke og sige, hey, jeg vil ikke have nogen e-mails, men jeg kan ikke klikke noget sted og sige, I skal ikke sende mig det der fucking mærkelige motormagasin. Prøv, den newsflash til alle, der laver husstandsomdelte reklamer. Alt, der lander i min postkasse, er spam. Hele min fysiske postkasse. Spam inbox, det hele. Hvis det ligger i min podcast, så ved jeg, at det med 100% sandsynlighed er komplet irrelevant. Fordi alle, der vil mig noget, som jeg godt kunne tænke mig at vil mig noget, de sender en mail, for det har de fucking fået lov til. Og gudsketakkelov, så viser det sig, at det ikke kun mig, der har fået en hjerneblødning. Der er simpelthen andre, der går op i det her også. Dansk Industri har sammen med en række firmaer foreslået, at vi laver den klassiske nej tak til reklamerordning om til en ja tak til reklamer, så du aktivt skal vælge reklamer til, ligesom med e-mails. Og jeg synes jo bare til at starte med, at det er fucking flabet, at man overhovedet skal have et nej tak klistermærke på sit postkasse. Altså, og det er specifikt klistermærke, du skal bestille. Ellers så respekterer de det ikke. Hvis du bare tager en seddel og sætter på din postkasse, hey, er du ikke sød eller hvad man putter reklamer i? Nej, det er jeg ikke overhovedet. Du siger nej på den forkerte måde. Ja, det er ligesom, hvis du siger, hold op med at slå mig i ansigtet på svensk. Det tæller ikke. Og jeg har jo øvrigt selv stået som fucking 12-årig eller et eller andet og pakket tusindvis af reklamer med tusindvis af ugeaviser for så at stå op klokken bag om morgenen og cykle rundt med det der, da jeg voksede op i Sorø. Og det gjorde jeg lige præcis 2 gange, indtil mit analysegen satte ind, og jeg var sådan lidt, det her, det giver jo zero mening. Hvis jeg regner min timeløn ud på det her projekt, så får jeg minus løn simpelthen. Jeg kan jo høre, folk smider det direkte ud. Altså, jeg står op klokken 8 om morgenen, cykler ud, puller igennem brevsprækken, jeg bare hører folk slåns lige direkte i skraldespanden. Og så stoppede jeg med det, og så blev jeg flaskedreng i stedet for et givende og intellektuelt stykke arbejde, der lærte mig vigtige ting, som hvordan man sover, uden at folk opdager det på et lager. Men det er alligevel vildt, at en 12-årig, der får 7 i matematik, kan regne ud, at det her system, det giver ingen mening. Men det blev man bare ved i 30 år. Ja, vi kører bare. Og her skulle man så tro, at det her, det var et slam dunk at få lavet om i den reklameordning, så vi kan spare kilometervis af regnskov og spare på miljø og klima og alle glade. Men du tror det i løgn. Der er faktisk modstand på den her. Ja, det er der simpelthen. En af dem, der ikke kan lide det, det er en fyr, der hedder Jens Nikolajsen. Han er administrerende direktør i det, der hedder Sjællandske Medier, som jeg er ret sikker på, at dem jeg arbejdede for i 2 dage, som udgiver en masse gratis lokalaviser, som bliver husstandsomdelt. Og problemet er, at de deler udgiften til avisbuddet med dem, der sender reklamerne ud. Så hvis nu man droppede reklamerne, som var det, der i praksis ville ske, hvis folk skulle vælge det til, så ville det blive meget dyrere at husstandsomdele lokalaviserne. Der har jeg så et lynhurtigt lille spørgsmål. Skulle man måske også lave et ja tak til lokalaviser? Nu jammer jeg bare her. Altså, kunne det være, at I også skulle lade være med bare at smide det fucking papir ud, som om det var flyvebladet for de allierede under 2. verdenskrig? Nej. Nej, det kan vi ikke, Michael. Det kan vi ikke. Nej, du skal tænke på Henning nede fra Storgade. Han har en holdning til den nye rundkørsel, som man ikke kan finde ud af at skrive på internettet. Den har vi brug for, den der. Men altså, lokalaviser og trykte reklamer, det er som om, hvad er det bare sådan en tale, jeg har lavet i 90'erne eller hvad? Hvor føles det gammelt? Hvordan fanden er det stadigvæk en ting? Jeg troede, det var ligesom de der peruanske panfløjtespillere på Rådhuspladsen. Noget, der bare var forduftet, uden vi rigtig opdagede det. Altså, what? Men der er også politisk modstand at lave ordningen om. Både Venstre og Socialdemokratiet er meget skeptiske over for at lave nej tak til reklamer om til ja tak til reklamer. Fordi det jo betyder, at folk ikke vil have reklamerne. Og så går det ud over lokalaviserne. Og det svækker. Michael, hør du efter? Det svækker lokaldemokratiet. Åh nej.
Det ved man bare. Demokratiet, det står og falder med, at vi alle sammen får tvangsomdelt en avis, vi alligevel ikke læser, for helvede mand. Lokalavisers primære formål er at tænde op i brandovnen i sommerhus, som i øvrigt også forurener. Og inden der er nogen, der bliver alt for sur og stødt, så kan lokalavis sagtens være fin. Fin. Det kan den sagtens. Men hvis nu man var for politisk hold, så super glad for lokalaviser, så kunne man jo, ja nu jammer jeg bare helt vildt her, ja, så kunne man jo støtte dem med nogle midler, så man kunne hjælpe med at betale for det, i stedet for at lade regnskoven betale for det via reklamer. Altså, det kunne jo være jo. Det kunne jo være. Prøv, en lokalavis, den kan sikkert sagtens være demokratisk forankrende og pissevigtig, og du gør en stor forskel, men det ved du jo ikke jo. Det er jo ikke bare fordi det er husstandsomdeler, den gør den jo ikke. Det er til fucking grundloven. Altså, hvad er det, der foregår? Jamen, lad os sige det sådan, jo mere du spammer med en lokalavis, jo mindre ved vi da, hvad effekt den har. Det var politikerne burde også være interesseret i, at dem, der fik den, det var dem, der gad at kigge i den. Med mindre selvfølgelig, man kommer fra et stort parti som Venstre eller Socialdemokratiet, hvis vælger primært er pensionister, så er det da meget rart, der lægger sådan nogle gratisaviser derude, hvor du kan få dit ansigt på forsiden, ikke? Og lave noget mikrofonholder-interview af en eller anden art, uden skyggen af kritiske spørgsmål i det Vordingborg Herald, fordi du tror alle dine vælgere pensionister, du tror alle pensionister læser lokalaviser, ikke? Jamen, så er det klart. Så kan man sagtens prioritere det over klima og miljø, ikke? Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv. Og så er der stadigvæk billetter til de tre sidste shows med demokrati. Det er i Aarhus, det er i Odense, det er i København, det er i maj. Du finder din billet på michaelschut.dk.